sådan der, og så er det mig, og så tænker jeg, ej, det var godt, du ikke lige så. Fordi jeg havde jo her, ikke? 6, 7, 8, så nu kan jeg lægge 3 ned. Jeg har stadig flere end dig. Ja, det har du. Det har du. Og så har jeg den her 6, og den lægger jeg ned der. Sådan. Så er din tur. Fordi det var det, du havde lagt den som. Og så kan jeg sige 8, 9, 10 bunde. Bumme lumsom. Vi er nået til Dingbrochet, og jeg har lige talt med den unge lodgeejer, som er meget stolt af sit lodge, som han har fået bygget for et par år siden. Og han fortæller mig, at alle materialerne er blevet kørt fra Kathmandu til Pablo. Og så er det blevet båret hele vejen heroppe og blevet bygget. Og den tur fra Pablo og til Dingbrochet har vi været 8 dage om at gå, og den var meget hård. Så hvis man forestiller sig, at de har båret alt, de her lange brædder, gulvbrædder, alt på ryggen heroppe, det er virkelig imponerende. Og så er det blevet bygget. Så det er lidt af en bedrift. Og ejeren, han er ude nu med sådan en stor, han har sådan en stor parabol lige udenfor, hvor han så er ved at koge vand på en stor potte. Nu lægger du noget, der er ikke nogen sneleoparder. Wow, jeg lå sådan her. Jeg lå så stille her. Og så synes jeg, jeg kunne høre noget igen. Og så fløj jeg op og siger, så tager du nu sammen. Var det ikke 10 sneleoparder, I havde fundet ud af, eller var tilbage her? Nej, der stod at least 4. Det vil sige, at der er 4 sneleoparder. Måske lidt mere. Der er måske 5-6 sneleoparder. Så heldig er du bare. Hele dagen, Nikita. Og prøv at høre, de kan ikke lide mennesker. Jeg har holdt øje med, om de hopper ind af vinduerne. De kan ikke lide mennesker. Jo, lille pudding. Ej, det hov, den her kan jeg også lægge til. Det er ikke engang sjovt. Jeg har ikke sovet i nat. Altså, det, jeg mener det. Jeg har ligget sådan her. Jamen, din skat, ikke de kan jo komme ind igennem murene. De kan sgu da hoppe igennem vinduet. Ej, det kan de. Det gør de da ikke. Altså. Jeg turde ikke engang tage min vand. Jeg turde ikke pusse næse. Jeg har ikke sovet. Min mund, den har været helt tør. Ja. Hvad skal du have til morgenmad? Jeg skal have noget varmt suppe lige om lidt. Nå. Nikita, hun vil have pizza. Til morgenmad. Vegetarpizza med ost på os. Breakfast. Ja, sådan det. Og så skal vi have den der gode kaffe fra i går. Og så har jeg 25 tømmer og bygget det på... Var det 2 måneder, om du sagde? 2,5 måneder, tror jeg, det var. Kan jeg rykke bordet lige små? Ja. Det kan jeg lige slæbe ind imellem her. Den til din guitar. Jeg giver det. Ja, har du mere? Igen er vi de eneste gæster, og igen giver det os nogle helt særlige oplevelser med familien, der har tehuset, eller lodget, som det også kaldes på engelsk. Til Pablo, og tror du, vi borger alt sammen for Pablo herovre. Det er, hvor vi starter. Ja, det er virkelig meget. Kan vi ikke til, hvordan det er? Milo, skal jeg hælde noget chokolade op og koste op? Ja, det er det. Det kan du sagtens ikke lægge det her til. Det kan godt være, at vi skal ryste den der, at det der pulver. Der er ondt med, at de viser, at københavner, de skal, hvis man er rigtig københavner, så skal man mindst have 3 særbestillinger. Hver gang man har bestilling. Så hvis man bestiller en kaffe på minimælk uden laktose, og så skal man helst have en eller anden lille kage, og er der nødder i. Det er laktose, det er faktisk selv. Den lille pige er helt betaget af Torben, og hun bliver svært utilfreds, da de ikke må få lov at lege færdig med papirstumperne. Og vi har lige haft en dejlig overnatning, og nu skal vi videre her om en times tid. Prøv lige at få ladt nogle af vores batterier op. Vi skal godt udnytte solen. Den står lige ned, og der er blå himmel, nogle få skyer, så det er bare super vejr, og det er faktisk ikke koldt. Og når man først går afsted, så er det t-shirt og shorts, så det er helt fantastisk. Og jeg har lige fået besøg af lodgeejerens datter, hun er 18-19 måneder, de har haft lodget i 2 år. Det er der, hej. Namaste. Ja, jeg sidder lige her og pakker sammen. Så har vi lige lidt forsyninger her.
Det skal gå helt galt, hvis vi lige møder en 3-stjernet restaurant undervejs. Så kan man altid lige tage en 2-stjernet Snickers. Så klarer man sig lige indtil man møder den næste restaurant. Og så er der ellers bare vandrestokke her, pinden og det her, når vi ikke skal fryse inde på lodget. Jakul. Futter. De er meget gode. De er behagelige at tage på. De er skide gode, faktisk. Men vi er ved at gøre os klar. Nu skal vi fra Dingbouché op til Dugla. Og jeg tror, der er en 2-3 timers vandring. Og så... Og solen skinner, og det er blå himmel. Så det kan ikke være bedre. Ja, men jeg har pakket de der futter ned, fordi så kan jeg lige klippe dem fra hinanden, så du må have lyst til at tage dem på. Det er fordi jeg gider ikke dem på. Man gider ikke have dem. Jeg har puttet dem i min. Jeg har taget alt muligt af Kieran til mit nu i dag. Hvorfor tager du midt i din? Det er da også åndssvagt. Jeg har også taget powerbanks nu. Lad nu være med at tage det, fordi du går og piver hele vejen. Jeg kan jo ikke tage alt. Åh, det er så hårdt. Jeg kan ikke trække vejret. Det er ikke lang tid, det holdt. Nej, og jeg kan stadig ikke finde. Vi kan så tage dem op, de powerbanks. Har du gjort noget ved alt det her løse? Tag den her. Nej, powerbanks, så tag dem op. Ja, du kan også bare computeren. Ja. Det kan ikke være den der. Nej. Den er pisse tung, den er. Jamen, du skal jo være med at tage med i den taske, du kan finde ud af at bære, ikke? Jeg er lige ved at lade den. Hvad med alt det der, der er her? Nikita, så du ikke skærer dit håndled op eller sådan et eller andet, når du stikker hånden ned i? Har du styr på de der stykker glas? Du har ikke skide respekt for dem. De ligger i skraldespanden derude. Godt. Så. Jeg kan ikke gøre for. Klip de der jeg lagde det her langs min ryg. Og så lige pludselig går, når jeg bukkede mig lidt for krumrykket, så sagde det knæk. Ja, jeg hørte godt, da du sagde det. Og så sagde du, ja, sket er sket. Jeg smed det ikke ud, det er det eneste spejl, jeg har. Ja, men det skal du heller ikke. Det var bare alle små stykker, der ikke måtte lægge sig. Nå, men det har styr på. Ja. Det er sjovt, at jeg bare får lov at opføre sig så der. Det er så sjovt at se, hvordan vores ellers voksne og ansvarlige unge mennesker går fuldstændig i barndom, når de er sammen med os. Endnu en gang bliver vi imponeret over sherpaernes bedrifter. Vores vært har været på Mount Everest ikke mindre end 7 gange. Heraf de 4 af dem helt til tops. Og så har han selvfølgelig også været op på alle de omkringliggende bjerge. Have you been up on some of the mountains? Have you? Have you? Many times. Many times? I've been Amma 3 times. Just 3 times? Yeah. Wow. I've been Everest 7 times. On the top of Everest? Just 4 times summit, 2 times no summit. Oh. And Iceland peak, like Lopez East, many times. Okay. Yeah. Did you go to the summit of Everest with oxygen or without? Normally, the Sherpa people use over 8,000 the oxygen. Okay. Yes. Yeah. And clans use over 7,000 oxygen. Yeah. Is it also yours behind? Yeah, you have behind. Vegetables and so potatoes and... Potatoes and vegetables behind. Ah, okay. Jeg har løst mor indenfor. Jeg har løst den største abebrag ever. Jeg gider sgu ikke dit pis mere. Du kan ringe, når du er færdig, mand. Det ligger på stenene, fordi det har varmt. Og fordi jeg kan alligevel ikke blive mere ulækker, end jeg er i forvejen. Jeg har ikke været bad 2 dage. Ja. Jeg ved ikke, Kjell, det undrer mig faktisk også, at du ikke er mere ren. Det er det også. Ej, vi var alle sammen i bad. Hvor var det, vi var henne? Nå, før det, der var jeg ikke bad. I Namche. Namche. Ja. Så du er faktisk på samme sted, som jeg er lige nu? Ja. Det vil sige, at ja, men jeg er faktisk ret simpel med det der med bad normalt, men Men det er lidt svært, hvis ikke en spade, det består af en kogende bælte. Ja, det er rigtigt. Nu har vi haft en match med, hvad hedder det? Skak. Skakmatch, Danmark-Nepal. Nu er det fodbold her. Ja. Jeg kan ikke overskue at få et ord indført. Det er svært i vandrestøvler, skulle jeg helst sige. Okay, han har også en lille ting på hovedet for at gøre det lidt sværere. Fordi jeg er jo ikke højde tilvænnet endnu. Så det skal være lidt færre match. Læg mærke til, at vores vært bærer sin datter på ryggen under hele kampen. Det er måske ikke helt færre kamp. Ah, 1-0 to Denmark over Nepal. 1-0. Bare man siger ikke Nepal. Nepal? Nepal, fordi så kan man forstå det. Jeg ved det godt.
Og nu er det målmanden her, eller klar? Jeres bedste skytte. Han er hentet helt inden for Kathmandu. Han klarede det ikke. Jeg er faktisk lidt svimmel, mor. Og så er der vist en, der trænger til lidt omsorg. Goodbye, thank you. Op og ned og hen og rundt. Alting tager lang tid her i bjergene. Far, hvor tror du, vi er henne? Lige herovre på bunden. Forhold til det der bjergehøjdemæssigt. Fantastisk udsigt. Jeg kan godt forstå, at de siger, at Dengue er en hyggelig by at holde akklimatisation. Dag 1. Der kan man se det lodge, hvor vi overnattede. Det er nok ved at være en time siden, vi gik. Og alligevel ser det ud, som om vi kunne sparke en fodbold helt ned i haven, hvis vi prøvede. Det er sgu ikke helt dårligt. Det er lidt koldt. Men solen skinner. Havde du sådan nogle... Jeg kan også godt mærke, at jeg skal have noget på mine læber. Det er helt... Og jeg må have kasket på i dag, fordi jeg simpelthen så ondt i min hovedbund med alt det sol, jeg fik i går. Solcreme, er der nogen, der skal have? Hej da! Er det nye sommerhus? Der er ikke nogen problemer med at rense tagrender, hvis man skal deroppe. Der er hængelås på! Så er det nok her, vi kan få. På kortet fandt vi et sted, der hed Dusa, og vi regnede med, at det var her, vi skulle have en hyggelig pause og lidt mad at drikke. Er der seriøst nogen, der har boet i det der? Der er jo nogen, der bor der. Der er ikke nogen, der bor der nu. Det er ikke Dusa. Det er simpelthen ikke Dusa. De der huse. Og vi må konstatere, at det nok alligevel var Dusa. I hvert fald kommer der ikke noget andet. Og en anelse skuffet slår vi os ned og finder vores egne forsyninger frem. Jeg er ikke i kreativ mode. Nej, du er i survival. Jeg er i survival mode. Hello, survival mode. Ja, jeg kan ikke sige, at to stejlende. Når man ligger, så skal man lige tænke, det var da dejligt blødt her. Og så, nå, det var jagtdong. Hallo, mand. Hvor er den? Hvor den hest, der glider? Hvor ligger vi i forhold til derovre? Vi ligger lige der. Bum. Det vil sige, det der, det er stadigvæk en kilometer op. Der er 750 meter derop. Jeg kunne tænde en nap her. Tror du det? Ja. Herfra? Ja. Endelig kan vi se Dugla. Bare ærgerligt, at vi har en flod imellem os og ikke kan finde broen. Og vi er helt enige om, at denne flod ikke kan passere solen. Men her er den heldigvis. Der er mange, der vælger at holde en hviledag i Dengbuche, for så efterfølgende at tage en lang vandredag helt til Lobuche. Vi har valgt at overnatte her i Dugla, og så fortsætte vores tur mod Lobuche i morgen, hvilket viser sig at være den helt rigtige beslutning for os. Hvor mange på hele baljen her, eller hvad?
Med diameter. Og så ser vi, om jeg kan lave det om. Vi har efterhånden alle sammen vendet os til en sengetid, der ligger lige omkring klokken 8. For der er man putteklar og fuldstændig færdig.